rigtig god idé. Hvad skal du på? Vi skal have to med det hele. Med det hele? Ja, tak. Er det lidt nemmere? Jeg har Storbritanniens rekord i at spise bøffer. Ja, det var dengang, der var færger. 43 og 1 brød. Det er Storbritanniens. Det er lige vel titel. Hvad? Det var der ikke, man lavede. 43 og 1 brød. 43 bøffer og 1 brød. På hvor lang tid? På en overfart. Storbælts, det var den, det var før broen, jo. Jeg kigger på med hænden. Mundvind nedad. Ja, ligger anerkendende. Der er sgu meget kvinder, ikke? Nej, det er sikkert. Men må jeg få en til? Ja, det må du da. Ja. Kun hvis du vil sige det lige så hurtigt igen, det der skal stå. Send nu kæsser, når man lader rundt øje. Nu. Ja. Jeg var marinesoldat, og jeg kunne altid spise 10 pølser. Og da vi så kom til Storbæltsfærgerne, skulle have 10 pølser, så sad der nogen fra hæren, sad lige ved siden af. Sømand, du er nok sulten. Nej, jeg kan sgu altid spise 10 pølser, og jeg vil jo ikke... Og jeg vil jo ikke... Jamen, det er fordi, han står og filmer. Jeg vil jo ikke stå tilbage for sådan nogen fra hæren, vel? Så siger jeg til dem, at hvis I vil give 10 pølser også, så kan jeg sgu godt spise 10 pølser. Det var for en, der sagde, at så giver jeg 10 pølser, og dem spiste jeg så også. Og der var jeg faktisk lidt ved at være mæt. Men så var der en af de andre, han sagde, at jeg giver sgu også 10, så. Og så, man er jo sømmer, man er jo sømmer, ikke også? Og så siger jeg, dem tager jeg sgu også. Og der var jeg ved at være meget mæt, og det var ved at vende sig sådan lidt ned i maven. Men dengang der fik man jo ikke mere end 70-80 kroner om dagen for at være tjeneste. Så der var ikke mange penge til de værnepligtige der. Så de to andre lige spurgte, vil du ikke godt spise 10, så han også kan komme af med de der. De kostede 3 kroner og 85 kroner, så det var 38,5. Han skulle af med. Jo, det kan jeg godt, sagde jeg. Så gjorde jeg det. Og der var jeg meget mæt, og det begyndte at gøre sådan lidt ondt i maven. Det blev jeg så færdig med, og så spurgte jeg, hvad så? Vil I mere? Ej, de ville ikke give mere. Så bare som for lige at trykke dem lidt, så gik jeg op, og så købte jeg 2 pølser og et brød. Og det gjorde lidt ondt, og altså, der var jeg meget, meget mæt. Men så gik jeg ned i tog, og så kastede jeg op lige til brættet. Så der var nogle ræve, der blev glade af det. Men det var godt. Hvad med dem der? Synes du, de er gode? De er rigtig gode. Og formålet er også rigtig godt. Det er godt.